Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hallej så allesammen, og hjertelig velkommen tilbage til min Sims 4-serie Landmandens Ønske. Det er ved at være et stykke tid siden sidst, men ved I hvad? I dag, der er det faktisk en ret spændende dag, fordi vores lille ven her, lille Kalle, han har altså fødselsdag lige om lidt. Og jeg tror, at noget af det, jeg bliver mest ked af at sige farvel til, det er altså det her nattøj med ræve på. Nøj, hvor er det cute. Det måtte han godt lige beholde et eller andet sted. Måske kan jeg også få et sæt. Det er simpelthen så sødt. Og den der taske også. Altså tumlingerne, de har bare så meget fint tøj. Men man kan godt se, at han er ved at blive en meget gammel tumling, fordi altså, han er god til at gå. Han gør det hele selv. Han har selv taget rygsæk på og sådan noget, ikke? Han er ved at være klar til at blive et barn. Men det er altså ikke lige nu. Vi har lige nogle andre ting, vi skal kigge på først. Vi skal da i hvert fald lige huske at gå ud og samle æg. Og så skal vi da også lige huske at sende den her afsted på Plopsy. Anne-Marie har jo strikket en hue. Den er ikke særlig pæn, men der er en, der gerne vil købe den. Og det er vel også det vigtigste et eller andet sted. Vi har samlet 4 æg. Vi kan ikke bruge nogen af dem til noget, så lad os bare putte dem i køleskabet. Vi skal også have mælken i køleskabet. Og måske... Nej, fiskene dem sælger vi, fordi de er for gamle. Og nu kan jeg se, at afstemningen er åben igen, så vi skal huske at stemme i dag. Det er vigtigt at bruge sin stemmeret. Men kan vi ikke putte dem i køleskabet? Det er fordi, der er nogle af dem, der er fordavet. Eva, vi sælger dem alle sammen, du. Vi har også mad nok. Nå, Erik, hvad skal vi stemme om den her gang? Sidste gang, der stillede Erik jo op med det her forslag omkring selvkørende, og der satte vi jo bare alle vores stemmer, fordi vi har alle stemmer i hele verden. Og så blev den simpelthen valgt. Den her gang, der kan vi også prøve at se, om vi kan vælge et eller andet sejt. Grønne haver, det er jo noget, som vi er gode til i forvejen, så den kunne vi godt vælge. Og hvad der ellers, så er der sådan noget med ren energi og sådan noget, det gider vi ikke. Strømkonservering, det er simpelthen den mest forfærdelige. Vi går med poser, den mest ligegyldige. Den der, der kommer folk og stjæler vores ting, det gider vi heller ikke. Jeg tror måske bare, vi stemmer bare helt vildt meget på grønne haver. Hvis vi tager lige alle hans pointer og lige stemmer på den, sådan der, så burde vi vinde, ikke? Ikke alle sammen, men en del af dem. Hvor mange point har de andre? Elise, hun har 423. Vi sætter lige en del af hendes stemmer på den også. Så lad os sige, det var det. Vi kan lige holde øje undervejs måske, hvis vi har en mistanke om, at der måske er nogle af de andre, der vil overhale. Men det tvivler jeg på. Anne-Marie, hun har jo den stræben, hvor hun gerne vil blive strikketøjets dronning. Og til den, der skal vi bruge en gyngestol. Og vi har ikke en gyngestol, og jeg har glemt alt om en gyngestol, så den skal vi lige finde frem. Den der, den er simpelthen så flot med armlæn og pude og det hele. Ved I hvad, så fjerner vi den der, du. Så lad os sætte den der. Jeg håber, hun kan bruge den. Jeg håber ikke, at der er noget i vejen. Og så kan vi jo gøre den en eller anden fin farve. Den her vil passe godt til. Den kunne også være ret cool i orange, for den passer til sofaen. Ellers så er der nogle hvide. Ja, ved I hvad. Jeg tror, vi tager den der. Den passer super godt til. Og så skal hun simpelthen bare strikke i en gyngestol, og så hun videre til næste niveau. Hvad er hun i gang med? Hun er i gang med en hindbærrød sweater til børn. Den synes jeg, vi skal fortsætte på. Den vil jeg gerne have, bliver færdig. Elises telefon ringer hele tiden, fordi folk vil tilbyde hende jobs alle steder. Og det er jo fordi, hun har sådan et godt ry, men det skal vi altså ikke bruge. Hvad så, Elise? En af mine venner har hørt, du er fantastisk og vil gerne møde dig. Må jeg give vedkommende dit nummer? Ja, så lad gå. Strik nu, Anne-Marie. Du skulle strikke. Sådan. Sådan der. Så har vi jo gennemført den, faktisk. Så skal vi strikke, mens hun lytter til musik. Vi har ikke noget musikanlæg. Vi har kun fjernsyn. Hvorfor har vi ikke et musikanlæg? Vi skal da have en pladespiller. Ja, jeg er sådan en der. Sådan en kunne man godt have stående hernede på gulvet, ikke? Lad os tænde for den. Tænd for... Hun elsker stensikkert bare... Klassisk. Ja, det er lige hende. Tak fordi du lige slukkede for fjernsynet, jeg ikke jeg skulle lige til selv at gøre det. Altså, lytter hun eller hvad? Fordi det ser ikke ud som om den bliver gennemført. Det er nytår i morgen. Der er også den her selv indstrikket genstand på Plopsy, og det har vi jo lige gjort, så det er jo faktisk rigtig dårligt timet. Men ved I hvad? Vi skal nok få strikket noget mere og solgt det på Plopsy. Hun har fået den her humørstump, og hun sidder og strikker. Så jeg forstår ikke helt, hvorfor den ikke tæller. Måske er det noget metal, vi skal høre. Det stod der også noget om. Men hun lytter ikke. Lyt! Det virker ikke, som om hun kan begge dele samtidig. Hallo, høne, kom udenfor. Det er faktisk en hane. Vi prøver at lytte til noget metal. Hvorfor virker det ikke?
Hvorfor virker det ikke? Anne-Marie, har du glemt at lytte? Måske hvis hun lytter, og så går i gang med at strikke bagefter. Så, vi lytter, og så går vi simpelthen i gang med hindbærrød sweater til børn. Nå, det virkede ikke rigtigt, som om det virkede, men så fortsætter vi med sort røvertøj. Måske skal vi starte et strikkeprojekt, mens hun gør det. Det kunne godt... Nej, vent! Den hjælp, vi er i gang. Åh nej, nej! Kalle! Lad lige være med det der, det er noget rod. Jeg glæder mig lidt til, han bliver et barn, så han ikke går og laver ballade hele tiden. Men vi har jo ikke nogen pigebørn, så jeg ved ikke helt, om vi skal tilføje den her til garderoben. Det er jo ikke sådan en Kalle skal have på. Jeg tænker, vi tilføjer den eller sælger den på Plopsi. Vi prøver i hvert fald. Hej Anne-Marie, det er mig Archie. Vil du gå på date med mig? Ej, ikke der. Det gider du heller ikke selv, Archie. Jeg har også spurgt jer, om I gerne vil have, at Archie han flytter ind, og I er simpelthen så uenige, som noget kan være, så jeg har haft ret svært ved at tage en beslutning. Men det kunne godt være, det var i dag, han skulle have lov til at flytte ind. Tallet 6 vil få en afgørende betydning for dig i løbet af de næste 24 timer. Åh oh, nej. Hallo, hvem er det? Haha, du er lige blevet nejet. Sådan. Ej, hvor blev jeg bare pranked der, var. Der fik du mig godt nok med bukserne nede. Tænk en gang. Nu kommer tallet 6 slet ikke til at betyde noget for mig alligevel. Anne-Marie, er du færdig med at lytte til musik? Fordi nu tror jeg så gerne, jeg vil have lov til at slukke det. Hvad laver vi herude? Når vi skal til at have mad, eller hvad? Det kunne godt være. Jamen god fornøjelse med det, så tænker jeg lige, vi vasker snuskefis. Jeg ved ikke, hvorfor Erik han bliver ved med at sætte sig og træne programmering, fordi vi har jo aftalt, at han hader programmering, og han gør det bare, uden jeg har bedt ham om det. Nå, men nu tror jeg så også, det er på tide, vi ringer efter Archie og får ham til at flytte sine ting herover. Og sin kat. Ej, så kommer han der med sit gummitøj. Det hedder regntøj. Jeg har sagt til dig, at du ikke skal tage det på, når du kommer her. Men han tager selv opvasken, eller hvad? Han gør et eller andet i hvert fald. Bed om at blive en del af husholdningen. Nu må du altså gerne flytte ind. Nu har vi snakket med alle de andre, og nu har vi aftalt det, nu må du altså godt. Det vil han gerne. Sådan. Så tager vi ham, og så tager vi hans fjollede kat. Og så er vi simpelthen 7 mennesker. Vi fik også lidt penge af det. Vi kunne godt vælge at sælge alle hans møbler, men det synes jeg er synd. Der er nogle andre, der kunne bruge de møbler. Vi skal ikke bruge dem. Sådan der. Velkommen til husholdningen, Archie. Nu kan vi selv bede ham om at skifte tøj. Og vi kan faktisk selv vælge hans tøj. Det kunne godt være, vi skulle gøre det. Han skal ikke have det der gule regntøj på. Jeg synes, det er fjollet. Det kan han have på som vintertøj eller et eller andet. Nå, lad os se på hans tøj her. Det her, det er meget fedt. Så har han det her, som også er hverdagstøj. Det er også cool nok. Og så har han det her. Det er jeg ikke så stor fan af, men vent, hvad så? Nå, regntøjet er hans vintertøj. Jamen, så skal han ikke have det på som vintertøj, fordi så har han det jo på hele tiden. Se, han kan få det her på i stedet for, så har han stadig nogle gule støvler og en halvgul hat. Det er fint. Så synes jeg også bare, at den her vest, den er rigtig fin til ham til varmt værstøj. What? Hans badetøj er cowboy shorts? Ej, det har man ikke. Det har man simpelthen ikke. Der får du simpelthen et par underbukser på der, som er badebukser. De skal bare være sorte. Grå. Og hatten, den skal simpelthen af. Så er der det lidt finere tøj her. Det kan jeg meget godt lide til ham. Lidt fjollet med sokkerne, men jeg kan lide det et eller andet sted. Nattøjet? Ej, magter det ikke. Det skal han ikke have på. Åh, den her kunne være sød. Det her, det er dejligt efterårsagtigt. Det skal han have på. Og så måske bare nogle røde sutsko i stedet for. Det er nogle meget flotte sokker, han har på. Men jeg tror, vi vælger de grå i stedet for. De passer bedre til. Så er der hans fitness-tøj. Ja, du går bare med det, du. Så er der det formelle tøj. Det er sådan lidt vildfredagtigt. Sådan en rigtig bondemand, ikke? Så er der 3 hverdagssæt, hvor det ene er det her, som vi godt kan lide. Det andet er det her. Det er også okay. Og så er der det her, og det tror jeg ikke er så stor fan af. Så skulle det være en anden farve. Det her eller sådan noget. Ja. Lad os give ham det. Vi kunne måske også give ham det her. Det er også et ret fint sæt. Men det er måske lidt for formelt til hverdag. Jeg ved ikke helt. Han får sådan en her med en kylling på. Det gør han. Og så kan vi måske prøve at se, om hans hat kan få os i andre farver. Noget andet, der passer til. De passer ikke til. Jamen, så skal han slet ikke have den hat på.
Så finder vi en anden. Denne her, den er ret cool til. Der var også den her skovfodhat. Det, jeg synes bare, den er lige ham, men måske ikke til det her sæt. Så skulle det være sådan en jægersæt. Skal vi prøve at lave ham til en jæger med det sidste outfit? Når jeg siger jæger, så tror jeg mere, at jeg mener sådan en skovfod. Men nu har han i hvert fald fået noget grønt tøj på, som er sådan lidt camouflage-agtigt, ikke? Så kan man da godt lige gemme sig i en skov. Lad os sige, du er det. Ej, Elise, hun er altså bare mega sur på Anne-Marie, fordi hun har givet hende høne væk. Så derfor så væltede hun skraldespanden, men jeg tror, det hjalp. Nej, prøv lige at se. Han kan sidde i gyngestolen, hvor han sød. Ej, det er så cute. Sidder der holdt fast i sine fødder. Lille Bebs, altså. Nå, vi skal også lige hilse på katten. Den ligger herude. Hallo? Hvad er du for en? Du er en Simon? Klap. Lær at kende. Nu bor vi jo sammen, altså. Vi skal da lige lære katten at kende. Ej, Archie, han kan jo hjælpe med at lave ukrudt og sådan noget, eller fjerne ukrudt. Det er jo så godt, det er så godt. Og han har faktisk stræbende krogsvinger. Han vil gerne være god til at fiske. Ja, jamen det kan han bare gøre. Vi har vores egen private fiskesø. Nå, måske det vil være på tide at fejre lille Kalles fødselsdag. Jeg tror godt, man kan fejre sådan lidt før tid, og ellers ikke, så sætter vi bare kagen i køleskab. Anne-Marie, hun er herre god til at bage. Så lad os da lige se, om vi kan... Nej. Ja, han kan godt lide havebrug. Han elsker det. Lad os da lige se, om vi kan finde en god kage. Vi har chokoladekage, honningkage eller en hvid kage. Så har vi allerede muligheder der. Jeg er åben for at købe flere ingredienser, hvis der er en flot kage, vi skal bruge. Der er også en vinterkage. Den har vi også ingredienser til. Så er der grokager, men det er jo så ikke rigtig lige en fødselsdagskage, så den springer vi lige let og elegant henover. En matcha-te-kage. Der skal man bruge et grønt æg. Det er jo ikke bare sådan lige at få fat i. Kokoskage. Ja. En zombie-kage. Det er da lige sådan noget for en lille dreng, er det ikke? Det tror jeg. Der er også en jordbærkage. Jeg ved ikke, om chokoladetærte kan bruges. Ej, bærskåns. Der er simpelthen så mange fede opskrifter her. Blå konfettikage. Ej, det kunne også godt være lige ham. Okay, jeg tror altså, vi tager zombiekagen. Den er alligevel sejest. Kan du ikke lige bage sådan en, Anne-Marie? Så skal vi lige fejre fødselsdag også. Så er kagen færdig, men ved I hvad? Kalle, han er faktisk gået i seng. Lad os lige sætte nogle fødselsdagslys i. Hvorfor kan du ikke det? Hallo, fødselsdagslys. Ja, så flytter vi den selv. Nej! Elise! Elise, du ødelagde fødselsdagskagen. Hvor er hun irriterende? Nu kan vi ikke tilføje fødselsdagslys. Vi bager en ny. Ej, det er simpelthen så irriterende, at man ikke lige får 2 sekunder til at sætte fødselsdagslys i. Nu har vi ikke ingredienser nok. Vi mangler mel. Elise. Så køber du altså lige noget mad. Bestil en levering. En varelevering. Vi skal have alt det, vi gerne vil have, og Elise betaler. Et chokoladeæg. Hvorfor ikke? En dragefrugt. Okay, ja, fordi den koster meget. Den skal vi ikke have. Kan man egentlig plante den? Kunne det ikke være meget sjovt at prøve? Jeg tror, vi prøver at plante den. Det kan godt være, den koster lidt. Men hvor har vi fået alle de penge fra? Øjeblik. Vi skal lige købe noget mel. Vi har åbenbart masser af penge til mel, så det køber vi bare en hel masse af. Hvor har vi fået alle de her penge fra? Hvad kunne fortælle os om alle de penge? Det ved jeg simpelthen ikke. Der var jo ikke særlig mange penge fra Archie, da han flyttede ind. Okay, så jeg har lige tjekket min videofil, og jeg kan se, at pengene de kom faktisk ind, da Archie han flyttede ind. Det synes jeg måske er lidt snyd. Og vent, hvem er det, der kommer med vores mad? Det ved jeg ikke. Men jeg tror, vi fjerner pengene igen, sådan i hvert fald nogenlunde, og så siger vi money 11.000. Fordi det var sådan cirka, hvad vi havde før. Så tror jeg, vi har tjent 2.000 eller sådan noget på, at han er flyttet ind. Måske 1.500. Og det er også fint nok. Jeg synes, det andet, det var lidt snyd. Altså, det er ikke ham her med pengene, vel? Når han står derude. Jamen, altså, landsbybud dog, du må da godt komme ind. Tag imod levering. Jo, tak du. Tøm leveringspose. Haps. Dem har vi lagt i køleskabet.
Og nu er Anna Marie altså rimelig træt, så jeg ved ikke lige, om hun kan nå at bage en kage. Vi kan lige prøve. Zombiekage, gå i gang. Og så skal jeg lige se den der dragefrugt der. Efterår står der. Elise, kan du ikke lige tage den? Og kan du så ikke lige prøve at plante den udenfor? Det kunne være lidt nice, hvis det var sådan en, vi kunne plante, og så få flere af dem, og så tjene penge på det. Ja, ja, vi kan plante den. Hvor lækkert. Okay, nu er der altså ikke nogen, der tager den der. Haps, vi lægger den derover. Og så sætter vi fødselsdagslys i. Og Archie, du går bare ind og gør noget andet, mens du går på toilettet. Elise, du bliver siddende der og spiser din kage. Sådan der, så har vi fødselsdagslys i. Hvor fint. Så kan vi lige sætte den i køleskabet, så håber jeg ikke, der er nogen, der spiser den i mellemtiden. Og så i morgen, så er det faktisk nytår, men så kan vi også fejre Kalles fødselsdag. What? De ligger alle sammen og sover, og så kommer der bare en ind midt om natten? Imran Watson? Hvem er du? Nej, det tror jeg ikke, du må. Kommer bare og hacker vores computer midt om natten. Spændende. Nej, han har taget et stykke kage. Jeg håber ikke, at det er fødselsdagskagen. Nej, nej. Nej, jeg tror stadig, den ene er hel. Ja, ja, den er stadig hel. Ej, jeg tør nærmest ikke. Men nu er det også en ny dag. Det er bare stadig ret tidlig om morgenen. Men hvis den står der, hvornår bliver den så fordæret? Det gør den først om 9 timer, så den kan godt stå der. Jeg håber bare ikke, der er nogen... Altså, når der er lys i, så burde der ikke være noget galt, vel? Det tror jeg ikke. Nu hvor jeg tænker over det, så tror jeg faktisk, vi skal bruge en kattebakke til katten. Skal man ikke det? Vi bruger sådan en selvrensende en her, men vi har jo ikke plads på vores lille bitte badeværelse. Med hvad? Kattebakken, den bor herude. Så alle sammen. Nu er det faktisk nytår, men jeg synes, det er lidt vigtigt at lige holde fødselsdag. Kan vi godt det nu? Bed om hjælp til at puste lysene ud. Denne handling gør Simmeren ældre. Okay, Elise. Du skal lige hjælpe ham med at puste lysene ud, og så er vi altså bare klar til, at lille Kalle han bliver et barn. Nej, vi skal ikke sætte ham der. Ikke sætte ham der. Bed om hjælp til at puste lys. Okay, måske gør hun det nu. Nej, det gjorde hun ikke. Bed om hjælp til at puste lysene ud. Vi kan også tage Elise og så sige... Hjælp med at puste lysene ud, Kalle. Sådan der. Så er vi klar alle sammen. Sådan der. Nu er det altså fødselsdagstid. Ej, jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvordan han kommer til at se ud. Yeah. Han har fået en bonusegenskab for at udvikle alle sine tumlingefærdigheder. Det vidste jeg ikke engang, han havde. Hår, cool. Okay, hans stræben, den skal være motorisk, tror jeg. Denne simmer vil gerne være legesyg og kvik. Men vi har ikke noget gyngestativ. Det kan vi få. Eller klatrestativ. En egenskab. Han skal være en friluftsimmer. Det ligger i hans blod. Sådan. Ej, han ligner jo sig selv. Ej, hvor sjovt. Okay, vi skal helt sikkert lige ind og fikse hans tøj og sådan noget. Og måske hans hår. Ej, tænk engang, at det er vores lille Kalle, det der. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide hans smil. Det er sådan lidt slæsk. Hvad kan han lide og ikke lide? Det ved jeg ikke. Det tænker jeg ikke, vi behøver. Skal han have en anden frisyr? Jeg tror godt, jeg kan lide den her frisyr til ham. Den er ret fin. Så er jeg blevet færdig med hans tøj. Han har vintertøjet her. Så har han sommertøjet her. Der er noget badetøj her. Noget fint tøj. Noget festtøj. Så er der nattøj. Og sportstøj. Og så er der bare noget helt formelt tøj. Det er det samme sæt næsten. Lige med nogle andre sko. Og så er der 5 hverdagssæt. Der er det her. Og så er der det her. Der er denne her. Og denne her. Og til slut så har vi det her sæt. Jeg synes han er blevet super fin. Jeg besluttede mig for at gå tilbage til det originale hår alligevel. Nu havde det allerede sat sig fast, at det bare var sådan han så ud. Så det var der ikke så meget at gøre ved. Men så er I altså alle sammen velkomne til at tage et stykke kage nu. Det ved jeg godt I allerede har gjort, men I gør det bare. Ja, vi sætter den i køleskabet. Alle har alligevel fået kage. Okay, men nu skal vi jo faktisk også have lavet hans værelse om. Hvordan ser et barneværelse ud? Altså, den er god nok. Den kan han bruge nu. Men jeg synes, værelset er lidt babyagtigt, så måske så skal det være lidt mere cool. I'm feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace.
and leave me till tomorrow. Wind into myself, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way, and face it another day. We go bottoms up. Så har han fået nyt værelse, og værelset det er sådan lidt en naturlig stil, ligesom resten egentlig. Jeg tænker, han er lidt sådan en skovmand, ikke? Det er lige ham. Skal han ikke lige prøve at komme ind og lege her i sit telt? Oh, nej, han skal ikke sove. Ikke sove. Brug fantasien. Leg indenfor. Men han kan åbenbart også sove der, hvilket er ret interessant. Så nu sidder han og bruger sin fantasi herinde, eller hvad? Okay, han er simpelthen bare en opdagelsesrejse. Åh nej, jeg tror, han har fundet en bjørn. Og hvad forskellen på det så, og så at lege indenfor? Okay, lege indenfor, der tager han simpelthen hende der dukken fra Squid Game, og så er han bare i gang. Jeg kunne nok bedre lide, da han forestillede sig, at der var en bjørn. Men fair nok. Nu er det jo faktisk nytår, men jeg føler bare ikke rigtig for at fejre nytår i dag. Nu har vi jo fejret Kalles fødselsdag. Åh nej, Mynte er død. Jeg hader, når vores kaniner dør. Prøv lige at se, vi har fået en ny, og jeg tror altså virkelig bare, at det her er den pæneste kanin, der er i spillet. Jeg synes, den er så flot. Okay, nu døde vild kanin også. Jamen, de bliver bare ved med at dø. Det er okay, det er fair nok. Vent. Jeg har lige opdaget, at Archie, han har et arbejde uden at fortælle os om det. Det må man ikke. Hvis man bor på den her gård, så har man ikke et arbejde. Det er det, Vilfred ønsker. Så er han simpelthen nødt til at ringe og sige op. Sig op på jobbet. Ellers kan du ikke bo her, du. Ja, vi er helt sikre på, at han vil sige op som frøspreder. Ja, har opsagt gardnerkarrieren. Du arbejder her, du kan være gardner her på vores gård, ikke også? Prøv lige at se, der er der masser af planter, der har behov for, at du kommer og gardnerer dem altså. Slet ikke ok, Archie. Nå, skulle vi måske sørge for, at lille Kalle han får et legestativ herude. Han kunne måske også få et gyngestativ. Det er ret fint, det her. Ej, det har alle mulige mærkelige farver. Er der nogle lidt mere naturlige gyngestativer måske? Vi tager lige det her klatrestativ. Det stiller vi herover. Det behøver måske ikke lige være den farve blomstret. Det kunne også godt være alt muligt andet. Det her, det er lidt mere naturligt. Og så er der bare 10.000 forskellige slags træ. Og det er også færdigt grønt. Jeg tror, vi tager den der. Eller på den anden side, det må godt passe til hegnet, der er lige ved siden af. Men det er der ikke nogen af dem, der gør. Jeg tror, vi tager den grønne. Den er alligevel ret flot, ikke? Så er der det her gyngestativ. Det er mere naturligt. Det er fra Tropeliv. Oh my god! De her, de koster jo her meget. Hvad kostede den der? 925. Det var ikke så meget. Nå, vi har selvfølgelig også indrettet hans værelse. Jamen Kalle, så tror jeg altså lige, vi må sige, at vi må enten nøjes med et billigt gyngestativ, eller så må vi altså lige vente, til vi har råd. Ej, ved I hvad? Vi vil godt have et ordentligt, så jeg gider ikke have det billige. Vi sparer sammen. Det gør vi. Det var ikke, fordi vi ikke havde råd. Og skal vi bare gøre det? Vi gør det bare, ikke? Og så hvis vi skal betale regninger, så sælger vi det bare igen. Vi er nødt til at have det. Wow, det er flot. Så lad os lige sætte lidt buske imellem og sådan til at dekorere. Ikke fordi det pynter så meget på den her årstid, vel? Men lige om lidt, så er det altså flot igen. Vores gyngestativ svæver. Sådan der. Ej, det er lidt mærkeligt, at alle planterne de bliver brune, undtagen denne her, fordi den sidder på et klatrestativ. Jeg ved ikke, hvor stor fan jeg er af. Ej, snuskefis, du er simpelthen beskidt hele tiden. Man skal altid gå og gøre snuskefis ren, hele tiden. Wow, så bliver der bare kastet konfetti herinde. Hvor fedt. Nå, det er fordi, det er nytår. Jeg troede, det var fordi, de fejrede hans fødselsdag. Ej, hvor tarveligt. Men det var altså, hvad vi nåede i dag. Jeg synes, det er super hyggeligt, at lille Kalle han er blevet et barn. Og jeg kan rigtig godt lide, at han har fået et nyt værelse. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere af Landmandens Ønske, så husk at smide videoen et like. Skriv gerne til mig, hvis du har nogle kommentarer til, hvad der sker, hvad der skal ske i fremtiden. Det kunne være super fedt. Og så må du ellers bare have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!